klar? Hej. Velkommen til Chilismania i idylliske Skovlunde. I dag der skal vi have noget, vi ikke har prøvet før. Vi skal have en kung fu-is, som vi hakker i små stykker. Og så skal vi blende dem sammen med noget verdens stærkeste chili. Og det bliver meget spændende. Specielt fordi vi ikke har prøvet det før. Det er så blender. Må jeg lige skyde en is igen? Skal vi fylde alle tre i den samme også? Ja, vi skal lave en til os alle sammen, ikke? Så, og vi har 3, der skal have. Okay, er du kamera på? Nej, jeg tror, hun er kamerafon, og hun skal holde kameraet lige. Ja, vi skulle have haft en blender, men nu har vi en meget stærk premiere kniv her. Vi kan gøre det for os. Det ser dejligt ud. Sådan en kung fu-is kender jeg ikke nogen, der ikke kan lide. Vi kunne også lade kaninen tage en smag for. Ja, jeg tror vi er ved at være der. Jeg tror vi starter simpelthen bare med at øse op. Som sådan en stærk smoothie her på sådan en efterårsdag, hvor det er blevet lidt koldt i vejret. Hvis man for eksempel har for lidt tøj på, vil jeg særligt anbefale netop den her. Ja, jeg tror det gik meget godt det der. Skal vi lige sørge for, at det er øje for øje og en tand for en tand og lige for alle, som man siger. Fordi det ser ud som om, der er lidt mere i den midterste. Herude. Vi er ved at være der nu. Jo, så er jeg godt lige ting, og så sige, værsgo, kunne ikke få noget? Ja, tak. God Svensson. Okay. Og selv sagde hun. Det ser dejligt ud. Det er lækkert ud. Ja, det gør det faktisk. Det er en dejlig konsistens. Sundt og ja. Det er sin der, ikke? Hvis I drømmer ikke om, at sådan en fyr her, den er spækket med C-vitamin. Det er simpelthen noget af det sundeste, man kan. Vi ser Mikkel, han tog den første smag, og det var sikkert. Det var noget... Ja. Jeg tror også, det smager rundt nu. Jeg tror også, det smager rundt nu. Det dufter godt. Jeg har lidt svært ved at smage. Det er meget stærkt. Den er rigtig god. Det er utroligt stærkt det her. Jeg synes, Den er faktisk rigtig god. den er faktisk god. Ja, det er det faktisk. Isen er god. Det er som om, at chokoladestykkerne de laver en fantastisk lækker kontrast til den. Altså sådan meget stærke chili. Mikkel har lige set Lasse Løntorp. Men jeg anbefaler jer at sørge for at tykke rigtig godt igennem. Fordi den er kraftbørstelig, den der. Og den kan godt arbejde ned med den der. Jeg tror ikke, man skal sidde og fedt med sådan en her. Jeg tror bare, man skal sidde og få det ned. De her chili-stykker, de syger ikke sig selv. Det gør de ikke. Okay. Der er en, der går til den der. Flot. Flot med ikke noget. Hold da fru. Er det okay? Jeg nyder min selv over det.
så ved jeg ikke, hvad de har med. Det er helt Og okay. for eksempel god, hvis man skal til for Jeg vil sige, jeg vil ikke anbefale dig at sidde og fedtspille med den, fordi jo mere du sidder og trækker det i langdrag, Jamen, jeg tænker lidt, Jo mange mere. gode ting på en gang. jo mere kommer du til at pine dig selv. Nu tager jeg altså det sidste af den her. Ja, den er god. Man kan mærke, at man lever. Og når man har fået sådan en lidt begyndende efterårsinfluenza, eller bare lidt snot i svældet, så vil jeg sige, at den her, den kan åbne op for mig. Den kan den. Nu kan jeg mærke, at den begynder at komme ud i ørerne nu. Jeg nyder den fint. Jeg nyder godt, den er god. Ja, det er. Ja, det er godt. Det bygger sådan lidt en aroma i munden på den dag. Den bygger op. Den har også mærke, der kommer noget. Ja, nu kommer den i svældet. Mærke specielt svældet. Hals. Nej. Det kommer lige om lidt. Rigtig god. Men jeg synes ikke, at du har smaget det sprøde, som når man tager den og tager et bid af en hel frugt. Til gengæld så overrasker det mig lidt, at jeg særligt kunne smage chokoladen i komfurisen. Jeg vil gerne sige noget positivt. Jeg kan bare ikke finde ord lige. Det er faktisk en utrolig dejlig frugt. Og det der er lidt specielt ved det, vi gør her, det er, at vi tager noget af det mest usunde i verden, nemlig en komfuris, og blander det med noget af det aller sundeste, du kan opdrive på den her planet. Og der på en eller anden måde evner vi at forene det til en super lækker og samtidig meget stærk cocktail. Det er stærkt. Det er positivt stærkt. Ja, jeg kan også mærke, at det kommer i øjnene nu. Det er der er kommet i øjnene. Ja, det bliver simpelthen nødt til. Jeg tror, jeg bliver nødt til at lægge mig. Jeg stempler ud. Tak for den gang. Ej, det går. Ja, det går. Ja, vi har det. Det går. Det bliver jo ikke værre, end det er nu. Formentlig. Vi tænker, at Jeg kan mærke, at kender I det? Dengang man var teenager, og man gik i byen, og man havde drukket for meget, og man skulle kaste op. Og det startede med en lille rumlen i maven, og en masse spyt, der blev produceret i munden. Og så cirka 10 minutter efter, så lå man som regel og rørte ude på toilettet. hvad lyder det? Hvad lyder det? Jeg kan mærke, det er særligt det med spyt, der danser i munden. Jeg kunne godt lyst til at brække. Det bliver godt. Ja. På en positiv måde. Ja. Altså, Det er også fordi, altså en god chili, den Mikkel han tager også bare virkelig godt hans bane 2 ryg, kan man se. Ja. Jeg synes sgu ikke, at Mr. Kunstig derovre, han har det så skide godt lige nu. Kan vi få kameraet over på Ødipus herovre? Han ser sgu ud som om, han har det af helvede til.